Naja. Jeg sagde lige til dig for et par sekunder siden, du skulle blive ind på værelsen, fordi jeg skal til at filme nu. Jeg fik lort på fingrene. Jeg er ligeglad, så må du slikke af. Mit navn er Mox, som I nok ved. Det føles godt endelig at være tilbage. Det føles nok ikke sådan for jer, fordi for jer der er det bare sådan, det er bare endnu en uge, der er gået, og jeg skal til at lægge en video op igen nu. Men for mig, der har jeg været militæret i den her løbende uge her, der har været. Det er lørdag i dag. Den her video kommer ud i morgen, så det er søndag. Jeg kom hjem her i går fra militæret, og jeg skal lige have min hat, fordi jeg ligner kraftigt, men jeg ved ikke hvad, mand. Yes, jeg kom hjem i går fra militæret. Jeg var militæret, fordi at jeg skulle på en praktikplads. Nogen var ude og i sportsbutikker, nogen var i Kvickly og bla bla bla. Jeg var simpelthen i militæret, og i dag der vil jeg snakke lidt om, hvad jeg har oplevet i den sidste uges tid. Jeg har haft lidt tvivl om, jamen jeg skulle lave den her video her, fordi den vil blive lidt... Lidt kedelig. Så jeg lavede et Instagram post og spurgte, skal jeg lave den her video, eller hvad skal jeg? Og alle skrev ja. Eller ikke alle, men sådan de 200 kommentarer, der var, det var ja, det skal jeg. Så hvis den her video, den bliver lidt så er I advaret på forhånd. I mandags, der ankom jeg klokken 9:30 ved en militærbase i en by, der hedder Skrydstrup. Jeg tænkte egentlig bare, at jeg ville bare gå igennem de forskellige dage, hvad vi har lavet. Bare sådan, ja, sådan lidt snak om. Vi startede med at få udleveret vores tøj. En mundering. Jeg ved ikke, en mundering er det et ord. Det havde vi 2 minutter til at komme i, og hvis man ikke kom i inden for det for 2 minutter, så... Ja, så... Så skulle man tage 20 armstrækker, altså armbøjninger. De havde altså sådan nogle sko, sådan nogle støvler. De der små huller der, så skulle man tage snørebånd og bla bla bla, sådan hele vejen op. Det tog fucking lang tid. Så da vi kom ud, så løb vi en tur. Og jeg vidste godt, fordi at der stod i det program, vi havde fået, at der skal vi ud og løbe nogle kilometer. Så tænkte jeg, nå, jamen så er det nok nu, vi skal ud og løbe. Og så løb vi jo bare, og så lige pludselig stopper vi op. Så siger ham der mand der, yes, og nu begynder vi så at løbe. Vi ved, at hvis vi ikke løb de 3 kilometer der på under 12 minutter, så røg vi hjem igen. Jeg klarede det selvfølgelig. Ikke. Og det var bare en joke. Spøj til side. Og så havde vi ellers lidt idræt i løbet af dagen. Det, mandag, den var chill nok. Fucking hård alligevel. Jeg var fuldstændig smadret, da jeg kom tilbage. Vi løb også. Vi løb meget den dag. Og så var det sent klokken 10. Og op klokken lidt i 6 igen. Hver dag. Og det var sådan, da vi vågnede tirsdag morgen. Alt skulle gøres rent, altså alt. Vi havde en stueformand, en der bestyrede hele vores stue. Vi var 10 mand på et værelse. Det var så vores stueformand, der var en af de 10. Og hvis noget ikke var rigtigt, så var der simpelthen armbøjninger til stueformanden. Og jeg synes egentlig, vi havde gjort rigtig, rigtig godt rent. Har lige en video af vores værelse. Jeg synes, jeg havde gjort fint nok rent egentlig. Og i den her video, der får jeg også lige at se støvlerne, som vi skulle gå med. Og ja, og så, så går han der sergeanten hen til vinduet, så åbner han det, så inde i vinduet, så tager han lige en finger. Det er ikke gjort rent det her. Stuformanden ellers tager armbøjning. Det var mandag, sådan stort set mandag og lidt tirsdag morgen. Om tirsdagen, der skulle vi på forhindringsbane, og det var mega koldt. Vi måtte ikke have handsker på, fordi det havde vores sergeant ikke. Han havde været militæret i 40 år. Han havde ikke handsker på, så derfor måtte vi ikke have handsker på. Og så kom vi igennem den der forhindringsbane der. Så efter vi havde været igennem forhindringsbanen, så tog vi forhindringsbanen igen. Bare med et par liter dunke med sig, imens man skulle løbe den der forhindringsbane der. Så løb vi en tur og sådan noget fis. Alt sådan noget hårdt lort, selvfølgelig. Det er jo militæret. Jeg kan ikke huske særlig meget, selvom det lige er sket, fordi jeg har tænkt på det som om, det er bare noget, der skal overstås det her. Jeg gider ikke. Jeg kan ikke huske særlig meget af det. Så laver du bare en video om det. Smart. Tirsdag, det var egentlig, det var højdepunktet for det, at vi lavede den der fængelsbane der. Og så løb vi og trænede og sådan noget fis. Og så efter vi havde spist klokken 6 cirka til klokken 9 stykker, der øvede vi os på at gå. I hørte rigtigt, at gå march, hvor man... Går sådan her. Skulle gå i takt og sådan noget fis. Uden handsker skal det også lige siges. Og stå stille og så i sådan 4 timer der. Det er kraftet med noget, der rykker røvhul. Onsdag, der tog vi ned og skød på skydningsbanen. Med en maskingun sådan. Det var fint nok, de larmede fandme af helvede til. Men jeg har regnet med, at eftersom man har hørt sådan, at en skulder der... Altså det gjorde den ikke. Det var mere det der brag der. Det var bare sådan bang. Bang. Sådan næsten kanonslag-agt, hver eneste gang man skød. Og så kastede vi håndgranater. Det var selvfølgelig ikke rigtige håndgranater, det var bare øvelsegranater. Men der var sådan en lille kanonslag i, så det sagde bang. Og så lavede vi førstehjælp, og det var stort set onsdag, der kiggede på det.
Torsdag, den vildeste dag i min holdning i hvert fald. Der skulle vi på øvelse. Startede med at gå, efter vi havde spist morgenmad. Så pakkede vi vores task. Sådan en motherfucking task her, der var sådan 6 kilo eller sådan noget. Nej, det gjorde den ikke. 3-4 kilo eller sådan noget. Og den vejede i hvert fald noget. Begyndte vi bare at gå, fordi vi skulle ud i en skov og have en øvelse. Hvis vi ser vores militærbaser her, så skulle vi lige over på den anden side. Der lå den der store skov, der vi skulle hen i. Hvad gjorde vi? Vi gik 6 km udenom. Bare lige for sjov, selvfølgelig. Mine fødder, de var så smadrede. Det var helt ekstremt. Jeg har stadig ondt i fødderne nu. Men ja, i hvert fald så kom vi hen til skoven, militær område, hvor der ikke var nogen mennesker. Der skulle vi på øvelse, så fik vi at vide, at vi skulle være ude hele natten, og vi skulle ikke sove. Og så i løbet af natten, der skulle vi rundt på nogle poster og sådan noget, fis og løse nogle ting. Udover det, så ville vi blive jagtet af elitesoldater, der skød med ammunition, der er hårdere end paintball. Og vi ville blive kastet med kanonslag efter, sådan, altså vi så det der kanonslag, større end køkkenrulle, hvis I kender det. Men det kender I selvfølgelig ikke, fordi det er ulovligt. Sådan nogle store motherfuckers i hvert fald. Den måde kanonslagen de blev vist på os på, det var bare sådan, her har vi kanonslag, og så stod vi alle sammen på rækken. Yes, nu vil vi vise jer, hvordan det er. Sikkerhedsafstand er 15 meter, og så kastede den bare ud til os i den række, vi stod i. Så var det bare at løbe. De var nogle søde mennesker dernede. Så den første halve time af den øvelse der, der gik vi bare, havde fucking meget nøje på. Vi var sådan fire mand sammen. Vi gik bare og løste de der poster der og kiggede over det hele, for ikke at blive nakket. Sådan en time inden, så blev vi enige om, at det er løgn det her. Så hører vi bare skuddene tæt på, nogle skud fra maskingun. Sådan, vi skød bare i bukserne, vi stod bare. Det er ikke fake. Vi blev selvfølgelig enige om, at det var smart at stå midt ude på vejen og diskutere, hvor vi skulle tage hen efter. Der stod vi så og diskuterede, og så jeg bare to støvler, der dukkede op. Sådan en, der stod sådan her, ude for skovkanten. Så hvad gjorde hele min deling så? De lagde sig simpelthen ned, og jeg løb bare, og så hoppede jeg ind i en bus. Blev jeg ikke nakket, alle de andre blev nakket. Taget til fange, eller hvad man nu kan sige. Vi fik taget vores mad, og vores bandana og vores vandflasker og sådan noget fis. Og så næste dag, der alle de ting, man har mistet, det skal man så tage 10 armbøjninger for. Så hvis man har mistet en vandflaske og en bandana, så er der så 20 armbøjninger. Og navneskal 30 armbøjninger. Vi klarer os godt igennem det, synes jeg. Skoven var det ikke blive ude i skoven hele natten. Vi var der sådan til kl. 12, og så gik vi tilbage til vores hangar, hvor vi skulle sove. Der fik vi en madras, sådan en lortemadras, så vi kunne sove på jorden. Og jeg sov i min uniform. Og så havde vi 45 minutter til at sove hver i løbet af natten. Så skulle vi op på noget, der hed brandvagt, hvor vi skulle rundt om den her hangar i 45 minutter og holde øje med, om det brænder. Det kan jeg så hilse sige, at det gjorde det ikke. Så jeg sov sådan 2 timer den dag der. Vi havde lige haft vores sidste vagt klokken 5 eller sådan noget. Så ved 8-tiden der blev vi bare vækket med kanonslag over det hele inde i vores lokaler, hvor vi sov i den hangar der. Kanonslag over det hele og hylden, sådan en alarm. Og så fik vi bare at vide, at det brænder. Og så skulle vi skynde os ud alle sammen, og så skulle vi stille os op på række. Og der var bare kanonslag over det hele og sådan nogle flashbangs for jer, der har spillet Call of Duty. Det var crazy. Og så forresten, så hele de der 24 timer, der vi skulle overnatte i den skov der, der levede vi af noget, der hedder, jeg skulle glemme, hvad det hedder, sådan noget frysetørret mad. Og jeg har taget noget med hjem, så I lige kan se, hvad det handler om. Som den her, det er en pose nødder, og så har vi noget paté, leverpostej, lort. Stort set alt maden, det foregår i sådan nogle poser her. Det her, det er så noget, man kan have i sit drikkevand, så det smager lidt bedre end vand. Og så er der ellers bare salt, sukker og kaffe og peanut butter og brød, pasta, kød i, man kan hælde varmt vand i, og så stå i 8 minutter, og så bliver der så til noget, man rent faktisk skal spise. Og så var der mysli og sådan noget. Og tandbørst, noget tandpasta på i forvejen, så man bare skal vand på, og så, ja, så kommer der tandpasta på af sig selv. Men alt i alt, det har fandme været en hård uge, det kan jeg love jer for. Hvis I har planer om at gå i militæret, vil jeg sige, jeg synes, det var sjovt nok. Det var ret sjovt alligevel, selvom det er en af de hårdeste ting, jeg nogensinde har prøvet. Jeg fik nogle gode makker derude. Man har et rigtig godt sammenhold på sådan en militærbase, fordi hvis ens krav lige sidder forkert, så skal man gå hen og sige til sin makker, du, det der lort der, det sidder fandme forkert. Ellers så er der strækker til alle sammen og sådan noget fint. Så da vi stod op og var færdige med brandalarmen, så havde vi lige noget idræt igen, hvor vi lige skulle løbe og på forhandlingsbanen igen og sådan noget. Jeg havde sådan lige fået noget. Jeg haltede, fordi min akillessen den var fuldstændig overbelastet. Og jeg haltede bare igennem alt det der lort der. Det gjorde jeg forresten også igennem alt det der skovlort der også. Det var ikke særlig sjovt, men der var nogen, der forstod sin fod og sådan noget. Det var ret crazy den torsdag der. Så da vi skulle hjem, der pakkede vi tasken igen. Så da vi kom ud til vejen, der var militærbasen
herhenne, som jeg fortalte før, lige overfor. Hvad gjorde vi så? Vi gik til højre, og så gik vi hele byen rundt. Det var sådan en tur på også lige 6 km eller sådan noget. Bare lige for sjov. Selvfølgelig, ikke? Så kom vi ind i militærbasen igen. Jeg kan huske, vi gik forbi den kantine, der jeg haltede og sådan noget, og folk, det var ret trætte. Vi gik forbi kantinen, hvor man fik mad, og jeg synes bare, vi lugte bare pomfritter. Vi kunne lugte pomfritterne. Det lugte bare pomfritter derinde. Vi troede, at vi skulle stoppe, men nej. Sergeanten, han sagde, fortsat livet. En plæne over for kantinen, der fik vi lov til at sidde og spise vores tørkost, resten af vores tørkost. Det var rigtig, rigtig sjovt, det kan jeg love jer for. Og så gik vi forbi der, hvor vi sover, efter vi havde spist, troede vi, der stopper vi. Men ved I hvad? Nej, det gjorde vi ikke. Vi fortsatte, så gik vi lidt igen. Efter vi havde gået lidt, fik vi at vide, så er vi halvvejs. Og jeg kan bare huske folks ansigtsudtryk, og vi stod bare. Det var så også bare lige en løgn, spøjs til side igen. Så fik vi afleveret vores kampudrustning, en vest vi havde på, der var 2 kilo eller sådan noget. Så gik vi hen på værelset igen, vi tager alt fra vores taske op, og lægge det, vi afleverer det tilbage til militærbasen. Fredag kl. 6, der rådede vi op en sidste gang, og det skulle fandme være. Altså udover de andre dage, det skulle fandme også være ryddet op, men særlig fredag, der var fandme, hvis det bare var lidt støv på, hvad fanden ved jeg, dørkammen, så var det fandme over knæet med bæltet, det kan jeg godt love jer for. Men ellers så tog vi bussen hjem bagefter det. Tror I, der er nogen, der hentede mig, vores station herinde, banegård? Nej, det var der ikke, så jeg skulle gå hjem med kuffert. Det var også rigtig sjovt med overbelastet her, kildescenen og sådan noget fis. Altså nu har jeg har ikke været igennem det hele, fordi vi har trænet rigtig meget mere, end jeg har sagt, og vi har løbet rigtig meget mere, men jeg tog bare lidt de basics der, fordi ellers den her video kom til at tage fucking lang tid. Og jeg tænker bare, at så vil folk bare sidde. Puha, det var det. Hvis den her video den får 4.000 likes, så bliver min næste video en OMTV video igen. Ha' det rigtig godt, hej.